så har vi smidt så meget skrald her på jorden. Ja. For mange mennesker kan det virke uoverskueligt, at der er plastik så mange steder. Hvad kan vi egentlig gøre ved problemet? Men vi har nogle meget konkrete eksempler på, hvordan vi kan gøre noget ved det herovre. Og for eksempel i vores tekstil, de her klude, som indeholder mikroplastik, og når man slider materialet, så bliver der udledt syntetiske fiber til havmiljøet, og de ender altså i vores muslinger og i vores fisk. Men der kan man finde naturlige alternativer, som man kan bruge i sit køkken i stedet for. Og det er et rigtig godt eksempel. Der er jo rigtig mange danskere, der begynder at strikke karklude, så nærmest en folkebevægelse, som handler om, at danskerne vil rigtig gerne prøve at være med til, at de steder, hvor vi ikke kan styre plastikken, at vi udskifter den med nogle naturlige produkter. Det er lidt det samme her omkring vores kosmetik, hvor der kan være op til 400.000 stykker mikroplastik i en kran. Det kan faktisk veje lige så meget som selve indpakningen, den plastik, der er inde i sådan en skrubbekran. Der ser vi i dag, at mange plastikproducenter og dem, som producerer det her plejeprodukter, de faktisk går væk fra at bruge mikroplast i deres produkter. Og nu har vi også faktisk med frivilliges hjælp har fået produceret en app, der hedder Beat the Microbeat. Og med den app, der kan man scanne sig udenom de produkter, hvor der er mikroplastik i. Og på den måde gør en forskel. Men altså, vi handler også hver dag i vores supermarked. Og det er også et godt eksempel på, at i stedet for at slide mange poser op i supermarkedet, så bruge noget, som kan bruges i hundredvis eller tusindvis af gange. Et dejligt, solidt materiale, nogle poser, som man kan tage med igen og igen, og så sparer man jo også penge ved ikke at skulle lægge panden hver eneste gang. Og så er der også sådan noget som vores, når vi drikker vand. Og det gør vi jo rigtig meget. Vi skal have jo 3-4 liter vand hver eneste dag. Og det er jo også et rigtig godt eksempel på, hvor man i løbet af et helt liv, tænk på, hvor mange plastikflasker man skal købe og drikke, og som skal enten smides ud og brændes eller bliver smeltet om. Og hvor man i stedet for ved at have en dunk, som man kan bruge 100.000 vis af gange, så kan man i løbet af et liv virkelig gøre en forskel, en grøn forskel til fordel for miljøet, hvis man ikke vælger hver gang at købe en plastikflaske, men vælger at have sådan en genbrugelig flaske.